Hej, vi vil gerne vise, hvordan man laver en slags fletning ned ad siden. Det første, man skal bruge, er en hårelastik. Så skal man bruge nogle hårspænder. Og så til sidst en hårlak. Og det er lige meget, hvad for en hårlak det er egentlig. Så, okay. Og man skal også bruge en hårpaste. Og så laver man en sideskilning. Helvede. Sådan her. Og hvis den ikke allerede er født eller hvad sideskilning, så tager du pandehåret her og deler det op i to. Jeg ved ikke lige, om du kan se det, vel? Og så tager du pandehåret og deler det op i to, og så tager du den forreste og lægger over den bagerste. Altså. Og så tager du lidt mere hår fra hver fra håret. Og deler det op de to. Og så krydser du dem. Altså, den forreste skal foran den bagerste igen. Og så tager du bare lidt mere hår. Og så tager du, altså når du synes, det er langt nok, så synes jeg ligesom, den er nu, ikke? Tak for det. Ja, og så tager du det hår, det sidste hår, der er med i her, og så deler du det op i to. Sådan her. Og så krydser du ligesom den forreste foran bagerste igen. Og så her, så tager du egentlig bare og deler den op i tre, ligesom hvis du skulle lave en almindelig fletning. Og her kan det godt være lidt svært, så derfor skal du stramme ekstra til sådan her, så den ikke går op igen, når du laver den. Og ellers, så det er egentlig bare en almindelig fletning til, hvor du nu synes, at den skal gå ned til. Og så tager du hårelastikken og ligesom så tager du hårspænder, hvis der er sådan nogle totter, for eksempel lister her, men det er også meget vigtigt, at du ligesom får dem bag i, så det holder håret bag, holder håret bag i, ikke? Sådan her. Og så ser den så sådan her ud, ikke? Og så bagefter så tager du en hårspray, bare en helt normal en, sådan her for eksempel. Og så i håret. Og så ender ikke i øret. Nej, så ender den så med at se sådan her ud.